Hello guys, before this video starts, I'd just like to say that this is recorded on my Twitch channel called twitch.tv/terror2050. If you want to come and watch some great ass content, I'd like you to go there, give me a follow, come and say hello. Also, remember guys to hit that subscribe button for this amazing gameplay. This is absolutely insane and I can't wait for you guys to see this gameplay because holy, it's amazing. Any units? Coming from the shop. Is anyone new to Vendor? That's a fucking goal to the spill here. Your primary objective is to kill them all. Nager ham i luften. Filtering. Yep. Supply box identified. Marking location now. Going this way. Yes. Er nogen her? Hvor mange skud skal du have, mand? Han blev downet. Flash out! Han laver overtaget. Jeg er på vej overtaget. Du kan ikke tage den derinde. Hvad skal jeg ikke tage nu? Ja, selvfølgelig, mand. Objectives updated. Move to the next location. Åh! Åh, jeg er med. Ja, jeg er med. Jeg kommer. Er der ikke noget armor? Kom ind. Don't worry, mate. Åh, oh, den er ikke. Au, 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 au. Hvor er du henne? Sæt ud. I've got you, mate. Luk nu den dør for satan, mand. Det var da irriterende, mand. I've got you, mate. Hvorfor fanden går den så langt over, mand? Trophy system. Hvorfor den der armor først? Prøv at rush for fist. Ja. Yeah. Moving. Kommer han? Der er der løb ud. Ja, jeg har lige hentet fødsel over ved døren. Det er meget løb ud af døren, ja. Right smoke! Nå! Altså... Hvordan kan man ikke høre ham? Han var lige bag mig. Hvor hurtigt løb han med døren. Time to earn your freedom. You got your ass. What shot on bomb? Oh, what the? Ja. Ja, det er ligesom Rocket League, man. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Hvor langt væk er han her? Alright. Den her, man. Der er den. Du kan æde en pick, kan man. Indtil de får fikset. Og han, er han alene? Er han alene? Team is KIA. Ja, jeg kunne se, ja. Ja, lidt til skræk. Bounty target is down. Well done. Åh, prøv at kigge skræk, man. Det er bare revive os. Stop af, Christian. Stop af, Christian. Tusind tak for Skies. For Skies? Tusind tak, Christian, for med 9 kroner. Nå. Og det er jo så sammensat med det, du gjorde i går, så det er 20 kroner jo. Så tusind tak, mester. Kan I skudsikker vest? Vil jeg spille Stars i det sådan? Er det rigtigt, Christian? Nej, jeg købte den UAV. Ja, men Christian, det er også hyggeligt nok. Tariff. Hvad? Veste. Ja, nu skal jeg fortælle, at jeg kom til at ramme den der munition box inden. Supply box marked. Secure the package. Så er det den, vi får derovre. Åh, oh, bil over ved indkøbs. Ah, jeg nåede. Jeg tænkte nok, er det jer, der løber bag mig, eller hvad er det? Man? Så løber der bare én person. Enemies in the area. Nej. Jeg er nødt til at hjælpe ham her. Lad dig lidt det der. Jeg skulle ikke løbe med mig, man. For mig. For mig her. Ej, jeg misser. Jeg får lige lige. Det er noget. Han er oppe. Movement. Hvad sker der, mand? Har du 40.000 kugler, mand? Sindssygt, mand. Off your ass. Get a move on. Der var nogle der, tror jeg.
Tror jeg også. Okay, det var der ikke. Det lød bare ligesom, at der var en eller anden der. Men hele deres squad her, de døde. Og jeg skal søge bare have nogle fucking kugler nu. De havde bare ikke nogen kugler, dem der. Fuck. Intet. Ah, men altså, så sutte min lange løg i. Kan du have noget ammunition, eller hvad det hedder? Han laver det. Heading over here. Gas inbound. Safe zone relocated. Der skyder han for skoven af. Contact. Ham det engang. Contact. Jeg blev lige ramt. Han kigger på mig med sniper, pas på. Vi leder ind nu. Der kommer en bil herude. Movement! Næh. Ah, nej, nice, der er en, der står udenfor. Oh. Pas på, han står der andre sniper. Ja. Enemy UAV overhead! Der er tre folk derinde. Åh, oh, han sigter på mig. Åh, oh, slap af, de er så mye. Han tager mig nede. Dernede. Bag den væg der. Movement. Jeg spasser så pingsystemet i tæerne, mand. They're losing ground. Jeg skal bare lukke dem her. Jeg rakker mig fast. Ramt ham. De er lige pludselig inde i bygningen. Der er også bag os, tror jeg. Jeg er lukket. Åh, oh, du får mig her nemt. Det er nemt at få mig her. Så du kan få en fester. Ah, han har masser af tid. De, han skød bare ind for bygningen. Headpeaker, men han har også set mig. Contract failed. Stand down. Hvad er du skudt for? Fire. Be advised. Enemy team is tracking your location. Enemy in the air. Der er ikke skudt. Der er ikke noget ammunition der. Eller han er ikke noget deromme. Svans mig. Han løber om bag. Han løber om på gangen der. Ja. Han fisser derovre. Mark out, I'm going. Så er de andre dernede. En close på mig her. I'm downed. Jeg kommer også, og hjælper med 20 skud. Der er også dem hernede. Åh! Oh! Åh nej. Ligger inde i flyet, hvad mener du? Folk skal da være camp i det her spil! Ja, det er en camper, mand. Prøv lige at... Inde i hangaren. Herinde! Ja. Jeg er godt kastet det der. Ja. Han hopper bare ned og looter ham. Det var lige derinde, han sagde. Så der er en terrorist, man. Op og hente ham deres penge. Ja, ja, ja. Den er sgu da bedre end ingenting, den der raider der. Den er pissegod at bruge, man. Godt. Du hæver en af os op. Jeg skal lige sørge for. 25, man. Shit. Spørgsmålet er, om det er dem derovre, vi lige har slået. Der er også en i falsk arm, hvor der kunne se. Hva? Derovre. Nej, der var bare en fugl, måske så. Du er haunted, by the way, Terry. Everyone's gonna take zone now. Jeg lander ind i hangaren, så der ligger... Ja, jeg går over i hangaren, så der er masser af loot derovre. Ja, min gun ligger derhenne, så den vil jeg meget gerne have på venstre side af flødet. Der er to herinde. Hvad mener du? Tre mand inde i hangaren. Kommer. Hvad fuck sker der, mand? Er folk bare sindssyge? Jeg tager dem bagom. Ja, selvfølgelig, mand. En ned. Nej, så er det godt. Død. Der er en, der er smidt. Claymore derinde. En død. Der er teamwipe i hvert fald på en eller anden. Au. Jeg bliver skudt igen, mand. Ned. Død. En til downet. Ah, så går jeg i deres mine også. Åh. Oh. Han er nede. Er han død? Ja. Nej, han er ikke. Nej. På min skærm, der lå han bare ned. Fuck. Det er mit loot, der ligger lige her. En herude. Ja. Der er en, der kørte bil væk fra dig, Tørrest. Oh.
Dø dog! En død herude også. Ja. Zonen kommer. Vi skal bare afsted. Knocket eller død? Død. Men hans ven kørte væk. Jeg ser ham. Derovre bag den bygning. Okay, han kører væk på en ATV. Ja, han kører over på den bygning derovre. Du er stadig officer? Ja. Luksus, mand. Helt herovre. Ja, jeg han er derop. Inde i bygningen? Nej, helt op. Disregard that. På træet. Han løber helt langs. Ram det en gang. Jeg har også lige ramt en derovre. Der sidder et par stykker derovre. Og der er en så kigger herovre. Ah, han sniper. Stå på. Ram det en gang. Ah. Det er bare opad, gutter. Ja. Just is closing in. Det er et helt hold, men de skal pushe over til os. Ja, hvad er det godt. Jeg må tage advantage på dem. Ham på ATV'en har stoppet lige på hende, gutter. Og ham jeg nakker. Der er nogen op på bakken. Det her på vores højre. Jeg holder dem der kommer på. Meget tæt på. De pusher helt over højre. Kan du pille derovre? Ja. Se dem. Godt til med. Øj. En down. Han er nul armor, ham derovre. Det er ikke den eneste gang, man. Husk bag os. Han er nul armor, ham derovre. En død. Der er en, der lander på lige vågen over os. Herovre. Bag os. Op ad bakken. Mark to target. Glem det, man. Bag os. Død. Han er død, Jørgen. Han er død. Jonas, du kan nå det. Gas is closing in. Relocate to the safe zone. Ham der over venstre, han fik lov at overleve. Fik du ham bag stenen til at ud midt i, mod gassen? Det er ret sikker. Jeg ved det faktisk ikke. Pas på der. Movement. Og ham jeg pingede før. Han har knocket armor. Han har ikke noget armor. Okay. Han er næsten downed. Jeg har downet en. Hey, derovre. Ja, en downet derovre. Perfekt, Dorm. Kom, Fisker, ja, ryk op. Han er bare downet, for han er ikke død. Hans team er der også. Jeg har ikke nogen UAV. Jeg kan ikke se ham. Pas på, for der er nogen op til højre også for os, tror jeg. Der er tre teams tilbage. Syv folk. Nej, et team. Med to teams og... Helt om bagi. Jeg bliver skudt nu. Bare overlev. Ja, jeg ligger lige her, hold op. Prøv med at pushe for mig så. Der er en på min venstre. Jeg ramte ham. Han er fucking low. Der er nogen på venstre, der skyder på dem her heroppe. Han er død. En død på bakken. Ja. Nej, han blev skudt på bakken. Jeg tog hans armor, Lige over dig. Hvad er han? Død, mand. Team wipe. Der er en til. Nej, derovre. Go in this way. Lad os prøve med at pushe. Lad os spille den sikker. Lad os alle vende the game her. Han er her, mand. Død, mand. Ah, så vinder vi. Han lå lige her, mand. Så har han bare ligget lige der. Han lå lige foran dig. Jeg så ham slet ikke. Store gunskyder. Hvad skal der ske, mand? Jeg flækkede ham der. Clip det. Hello guys. Welcome to my YouTube channel. My name is Terry. Remember to subscribe. Er du med, Jacob? Ham der er endelig fundet her. Jeg sværger mig, jeg knækker ham lige i hovedet med sniper. Det var et godt game, det der. Det var et godt game. For en gang skyld et godt game. Hvor alting spillede sig til os. Ja, og så alligevel ikke. Hvorfor skal jeg være en kineserpige, mand? Hvad sker der? Tjek min YouTube-video ud her snart, folkens. Den kommer snart.